alle sammen, og velkommen til endnu et simulatorspil, som hedder Ragdoll Simulator. Og det er jo sådan en ragdoll, det føler jeg lidt af sådan en, der bliver dræbt af alt muligt. For eksempel den der hammer der, og et eller andet med, wow, eller mere. Et eller andet med at se, man kan falde ned derfra, og så går man i stykker, eller i hvert fald, okay, yep. Det er en ragdoll, det er sådan en, der bare bliver kastet rundt, og man kan kaste rundt med, og uden der sker noget, tror jeg. Først så skal jeg trykke R for at gå ind i floppy mode. Jeg gik i floppy mode. Nej, hvor dumt. R, så flopper jeg bare ned. Nej, hvor dumt. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg super duper godt lide. Så kan jeg bare hoppe. Jeg kan bare hoppe selv, og så går jeg bare i floppy mode. Nej, så trykker jeg A igen, og så kommer jeg op. Og så kan jeg bare op og floppy mode. Nej, det er bare, når man er alt for træt. Jeg er træt. Umf. Ej, jeg kan godt lide det. Jeg kan rigtig godt lide det. Okay, jeg kan godt lide det. Vi kommer til at lege rundt med det. Prøv at gå rundt, når du er en ragdoll. Yep, jeg hopper. Jeg hopper for... Og jeg får coins. Jeg får coins. Jeg tror, det er ved at brække et eller andet. Hver gang. Jo mere ondt det gør, jo bedre er det. Så hvis jeg nu... okay, nu skal vi gå hen til fast travel. Okay, så der kan... Vi kan floppe hen til fast travel her. Lad os lige floppe her hen til fast travel. Jeg kan ikke komme hen til fast travel. Her. Okay, hvad der? Vi går bare helt normalt. Vi går normalt. Okay, vi går ned i den her. Okay, så er der towers, machine, stairs og VIP island. Okay, vi starter med at gå til stairs. Okay, vi går til trapperne. Og så kan man... Oh, der kan vi ikke komme hen endnu. Jo, det kan vi godt. Okay, vi starter med sandpapirs trapperne. Det lyder ikke som noget, der er særlig fedt, men vi går i floppy mode. Og vi hopper ud. Whip. Yep, au alligevel. Au, det gør godt nok nade der. Og bum, så landte vi. Og vi fik nogle penge. Vi har 200 kroner nu. Vi går til is trapperne. Det må også gøre det ret ondt at være glat og alt muligt. Yep, det er ikke ret det der. Det kan jeg allerede mærke nu. Det gør her ondt. Og så er der normale trapper. De føler jeg også heller ikke er særlig fedt. Så er der også duel. Man kan lave dueller. Au, ja. Yep. Og så er der obstacle stairs. Okay, så er der forhindringer. Hvor du er? Det er super. Det er super. Au, der var... Hvem har lagt sådan en trap, træting? Hvem har lagt klaver? Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, vi faldt, og vi mangler kun en. Det er, hvad hedder det? Robert, det er gummi? Eller hvad hedder det? Okay, what? Hvad hedder det? De fik mig til at hoppe virkelig højt. Okay, fair nok. Ved du hvad, vi har i hvert fald fået 700 kroner nu, ikke? Så nu, og vi er kun level 1. Hvordan kan vi kun være level 1? Og der er også en, hvad hedder det, en rulletrappe. Den kan vi også prøve lige om lidt. Lad os sige, jeg item shop. Hvad kan jeg købe af i item shoppen? Okay, jeg køb ting. Hop højt. Bear trap. Okay, ved du hvad, vi gider ikke købe alle de der ting nu. Hvad skal nu? Prøv at få credit, XP og gems ved at ramme ting. Jo hårdere jeg rammer tingene, jo mere får jeg. Okay, lige nu har vi 0. Lad os prøve at gå op til den her, hvad hedder det? Den her, hvad hedder det nu? Det hedder en rulletrappe. Okay, jeg tror bare, vi skal gå op ad den. Og så er det meningen, vi bare skal falde ned. Vi skal falde ned. Okay, det ved jeg ikke helt. Jeg ved ikke helt, hvordan man gør det der. Jeg ligger bare og sover op ad den. Okay, så kan man sådan falde stille og roligt ned ad den. Ej, hvor cool. Men jeg får ikke nogen ting for det, ser du som om. Nej. Okay, ved du hvad? Vi faldt kun noget, da vi faldt helt ned. Okay, ved du hvad? Kan vi teleportere en gang mere? Jo, vi skal fast travel. Okay, nu vil vi gerne prøve. Vi vil gerne lige til spawning, for lige se, om vi kan købe noget med de penge, vi har. Vi kan købe æg. Normalt æg. Hvor meget koster det? 15.000! Og jeg er rolig nu. Okay, item shop. Det er det samme. Okay, så det vil sige... Daily reward. Limited time. Inviterer venner, og der er også noget, der hedder free derovre, den tror jeg rigtig gerne vil have. Redeem now, daily reward, hvad får vi? Vi fik en masse kroner, vi kom level 6. Er det mening? Okay, der var en bananskrald, jeg lige skvattede i der, det er super uheldigt. Okay, en mini burger. Okay, der skal vi join deres alt muligt. Okay, vi har klaret det med 250. Og vi går tilbage til spawn og klik den røde unstuck knap. Der, hernede. Nu er jeg unstuck. Okay, det gør bare, at jeg kommer tilbage til spawn, åbenbart. Okay, så nu kan vi købe... Okay, vi køber et æg nu. Vi har kun 50. Men jeg tror da ikke, vi kan købe æg nu, vel? 95. 345. Og 15.000. Vi har 50.000. Fik vi virkelig 50.000? Okay, ved du hvad? Det tror jeg bliver et ja tak på den der. Vi fik 50.000 for at tage den daily reward. Okay, vi fik en uncommon bjørn. Lad os lige prøve at se, hvad man kan have 3 pets på, ikke? Det jeg gør... At jeg får 7% flere penge. Okay, cool nok. Så tænker jeg da godt, at vi kan købe nogle ting. Så kan vi da godt købe en... Okay, hvad køber vi? Vi køber en TNT.
Vi køber TNT. Og en bjørnefælde. Det gør vi også. Det burde ende godt, ikke? Super duper. Okay, ved du hvad, vi kører faktisk 2 pets mere, det kan vi. Okay, vi fik en common dog, og nu har jeg faktisk brugt alle sammen, så vi har fået 3 pets. Vi har fået en hund og en mus også. Okay, så den første, jeg købte, var faktisk ret god. Det var en bjørn. Okay, nu får vi plus 16% flere penge, tror jeg. Shop. Okay, det er så for Robux, det her, ikke? Okay, hvad skete der? Det ved jeg ikke. Powers. Walker mode. Gå rundt, mens du er halv ragdoll. Hvad er det der? Hvad er det der? Stepdanser jeg, eller hvad er det for noget ind, eller irsk, hvad hedder det der, musik? Nej, hvor dumt. Det er så dumt det her. Så jeg kan godt lidt falde, men jeg ved ikke, hvad det er. Vi kan også duellere folk, ved du, vi tager lige den der af først. Så kan vi også duellere folk. Stay on the path to join next PvP event. Okay. Vi er 2 ud af 15. Kan vi godt være 2 ud af 15? Han er level 11 semi-pro. Okay, jeg er kun level 6. Og jeg var faktisk kun level 1. Jeg har bare taget daily rewarden en gang, så jeg er kommet i level 6. Men lad os se. Kan man overhovedet starte, når man er 2 mennesker? Oh, det kan man. Okay, hvad skal vi så her? Gælder det om at slå sig? Eller, han har en øks. Det har jeg også. Duk. Buk. Vi faldt begge to. Vi faldt begge to igen. Come on. Boink. Hvorfor? Vi faldt begge to. Jeg er forvirret. Come on. Men hvorfor faldt jeg? Jeg er i tvivl om, hvordan man vinder det her. Fald. Ja, tak. Ud. Nå, er det ud måske? Skal jeg få ham ud? Yes. Man skulle få dem ud måske. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Vi fik i hvert fald et eller andet, tror jeg. Jeg tror, vi fik 2.000 kroner. Vi gider ikke duellere mere. Men, og så kan vi også et lidt højere level, tror jeg. Okay, så er der flere powers. Der er en burger. Den er åbenbart locked. Og bounce, den koster 25 Robux. Okay. Der er forskellige ting her, men man kan også lade det der halve et eller andet mode. Din karakter står op, og når du går, ligner du en zombie. Det er faktisk meget, meget klar beskrivelse af det der. Okay, lad os prøve egentlig at smutte over til, nogle af de andre steder. For eksempel den der hammer, den vil jeg rigtig gerne prøve. Og så har vi også, vi kan måske lige gå ind i settings, og så lige sige, nej, det kan man ikke. Okay, fair nok. Okay, vi går ind i fast travel, så tænker jeg, at vi smutter over til maskiner. Skal vi prøve maskinerne? Okay, vi starter med en toaster. Hvad sker der i toasteren? Vi brænder. Er det selvfølgelig uheldigt? Wow. Okay, den eksploderer simpelthen. 100 et eller andet kroner. Okay, fair nok. Vi stiller os herhen. Okay, vi lige gå derind først. Den følger efter mig, den der. Det er super irriterende. Den følger efter mig. Ind! Okay, vi flyver bare ud igen, åbenbart. Okay, hvis jeg nu står herinde, og den skyder mig ud. Okay, vi kan bare kure ind. Vi gider ikke engang gå ind, vi kurer bare. Okay, det er meget mærkeligt. Jeg tror ikke, vi får nogen penge der. Okay, vi har sådan den her bjørnetrap. Den kan man sætte. Så er der sat en bjørnetrap. Au. Au, det gør nede alligevel. Hvad så? Kan jeg komme fri? Jeg fik 29 kroner. Og forsvandt den. Allerede. Okay. Nu bliver det vildt. Nu bliver det super vildt. Okay, land for mig lige ud. Okay, fair nok. Vi er ude. Okay, de der to var ikke sådan. Toasterne var for bedre. Jeg forstår ikke den der. Hydraulic press. Okay, der kommer et eller andet og presser ned. Okay, yep. Jeg er blevet fladmast. Yep, men jeg får dog ikke nogen penge af det. Okay, hvad så med den her dynamit ting? Yep. Yep. 63 kroner. Det er heller ikke så meget, vel? Så synes jeg i hvert fald, de der trappeting, de er meget bedre. De giver i hvert fald mere godt. Så var det måske lidt spild af penge at købe det, der jeg lige har købt der. Ved du hvad? Det går nok. Okay, lad os prøve næste. Megakanonen. Megakanon. Kom så her, megakanon. Ja, yeah, tak. Okay. Og ja. 7 diamanter. Vi fik 7 diamanter. Okay, det er ikke dumt. Den der megakanon er faktisk også ret god. Megamine. Okay, lad os prøve megaminen. Hurra. Nu hoppede jeg bare på. Okay. What? Okay, vi flyver højt op. Kan jeg vide, hvor mange penge jeg får, når jeg lander her? Look. 105 kroner. Det skal mange flere penge end 105. Vaskemaskinen. Gå ind i vaskemaskinen. Njo. Hvad kan jeg gøre i vaskemaskinen? Jeg fik ikke nogen penge af det der, føler jeg.
Nej, jeg fik ikke rigtig nogen penge for det. Ved du hvad? Så kan jeg bedre lige Megamine. Boop. Ja, tak. Skal vi prøve at se, om vi kan ramme Megamine en gang mere, og så prøve at ramme, og så få flere? Den er lige der. Ja, tak, vi ramte den. Nå, nej, det var den forkert. Vi ramte en af dem. Jeg troede faktisk, okay, det er så herover, vi skal. Au. 105. Okay, der fik vi ret mange. Der fik ramme. Lad os gøre unstuck her. Okay, der er en, er der en atombombe eller et eller andet? What? Okay, det er lidt for sindssygt. Lad os prøve en af de næste. Vi har brugt to forskellige slags nu. Der er en atombombe. What? Okay, det er lidt for sindssygt. Lad os prøve at smutte over til tårne. Tårnene. Super skyskraber. Okay, lad os prøve super skyskraberen. Okay. Så nu er det bare... Nu er det bare hop, eller hvad? Okay, vi laver bungee jump. Connect. Og nu er vi tilsluttet en break. Vi skal da ikke være tilsluttet en bungee... Jo, måske skal vi faktisk. Lad os prøve med bungee jump. Whee! Ja. Og så kan man ramme ind her. Au. Level up, hey. Vent, hvor meget fik jeg de der? Jeg fik 10.000. Okay, cool nok. Så kan man bonge ind hver gang man går op og ned. Up. Yep. 76 kroner. Up. Au. 126. En gang mere. Up. Yep. 204. Up. Okay, og så går den bare op og ned hele tiden. Det er faktisk meget smart. Og så kan vi ødelægge det her ræb. Yep. Boink. Yep. 300. Åh, oh, der er også en minested. Der er også et minested. Det skal vi helt klart prøve. Vi skal bruge minestedet. Det lyder heller ikke som... Altså, det her ikke, det handler bare om, at jeg skal bare... Kom til skade så meget som muligt. Og kan det helst blive så slemt som muligt, så er det godt. Okay, man får faktisk ikke, man mister faktisk ikke penge af at, eller får faktisk ikke penge af at bare blive ramt af minerne. Det ser ud som om, oh jo lidt, men ikke så meget. Det ser ud som om, at det der giver bedst, det er at falde ned fra høje ting. Det giver helt klart bedst. Den er bedst indtil videre af alle tingene vi har prøvet. Obstacle tower. Okay, så er det bare nu. Blip, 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 blip. Ja. Mhm. Yep. Okay. Ja, det må også gøre, det vil også gøre en lille smule nade der. Jeg ved ikke, hvem der bygger et tårn. Sådan i virkeligheden. Bare til folk, jeg bare kan falde dernede. Der jeg har set nogen, jeg kan ikke huske, hvad det var for et sted. Jeg har været i et eller andet lejeland på et tidspunkt, hvor der var sådan noget her. Men det var, der var de bare lavet sådan noget gummi noget, så man kunne sådan skubbe ned igennem dem. Det var ret sjovt. Men de var ikke lavet sådan noget hårdt noget, så der var det ret sjovt. Okay, vi fik der okay mange penge. Så er der den sidste. Spiral. Skinnende spiral. Lad os prøve nu. Book. Yes, vi skal bare hele vejen ned her. Og vi tager bare. Okay, man får faktisk ret mange penge af det her. Det får man også ret mange penge af. Ja, den er faktisk ikke dum, den her. Den er faktisk også virkelig god. Jeg tror faktisk måske, at den er bedre. Den ser faktisk ud, som om den er den bedste indtil videre. Så den bedste indtil videre, det er altså den her spinny spiral. Okay, så lad os prøve det sidste sted. Og Vip Island, det kan vi ikke gå hen til. Vip Island. Nope, vi kan ikke gå hen til Vip Island. Jeg tænker ikke, vi kan gå til Vip Island. Og der er også den der hammer. Og der er et fly også. Ej, hvor cool. Jeg vil også gerne lige bruge den der hammer. Bare lige for at se, hvad sker der, hvis jeg bliver ramt af en hammer? Det ser da ikke ret ud, en gigantisk hammer. Kom her, hammer. Og hop! Okay, yep. Åh, der sker ikke så meget. Hur! Og den er der. Okay, vi står her, og så... Hur! Boing! Yep. Au! Okay, det gør faktisk ikke så ondt. Det gør faktisk ikke så ondt. Det, jeg tænker, vi gør nu, ikke? Det er simpelthen, at jeg står her ved den her spinny spiral. Fordi det lyder som den bedste. For der skal jeg ikke rigtig gøre så meget. Der skal jeg bare sådan skubbe ned herfra. Jeg skal bare holde min skubbe ned knap inde. Og så halvøj med dig. Jeg overhæder dig. Jeg er hurtig end dig. Okay, vi får også diamanter herfra. Ej, hvor cool. Så det gælder simpelthen bare om at skubbe ned for den her. Vi har 71 diamanter. Kan man måske få et eller andet godt for 71 diamanter? Det kunne faktisk godt være. Lad os lige prøve at se her. Hvad var det, den kostede, den her alien egg? 95! Åh, oh, nej. Okay. Og de næste koster? Eller skal man være level 15? Okay, det kan vi ikke rigtigt. Så er der powers her. Inventory. Kan man opgradere pets? Unequip? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke opgradere pets. Lad os prøve de andre. Fyrværkeri. C4. En Ender Pearl. Og en potion. Lad os prøve alle dem. Vi starter med en fyrværkeri. Boop. Så. Ja. Okay, og så falder vi. Okay. Det virker ikke umiddelbart til at være det, men det der sådan er super duper godt. Vi kan også bare kure henad. Og så den næste, det er simpelthen en C4. Yep. Jeg kan ikke springe i luften lige lidt. Okay. Det gav ikke så meget vel, for vi brugte mange flere penge, end vi fik for den, så den er ikke sådan super god. Så er der en Ender Pearl.
kan jeg kaste den. Skup. Whee. Okay, det er faktisk helt ligesom Minecraft. Så er der en potion, der gør, at vi hopper højere, tror jeg. Noing. Og det er ikke meget. Det gør nok ikke meget. Lille smule, men ej, okay, det er super duper nede der. Jeg havde lige håbet, vi hoppede højere. Sådan meget højere, sådan boing, helt op til et eller andet. Okay, kan vi, hvad hvis vi rammer den her? Ej, det går heller ikke særlig højt. Okay. Okay, det er selvfølgelig uheldigt. Hvad sker der, hvis vi egentlig bare... Åh, oh, ikke, jeg skal ikke ind der. Hvis vi egentlig bare... Åh, oh, og så vi bruger den her også. Så må vi godt nok... Åh, oh, vulkanen! Oh, kan man komme over i vulkanen? Åh, oh, det vil jeg gerne. Okay, det synes jeg om, at det går ondt. Åh, oh, vi lander i vandet. 69. Okay, jeg vil sindssygt gerne over i den der vulkan der. Unstuck. Kan man det på en eller anden måde? Vulkan. Har der også en atombombe derovre? Og man kan nok ikke komme over i vulkanen, det tror jeg desværre ikke. Men vi kan prøve... Okay, hvem var det, der gjorde det? Det var super... Åh, oh, hvad er det der? Springpad. Det er sådan en, der... Doing! Ja, okay, den er ikke en super god. Ikke super god. Vi er næsten level 8. Hvordan kommer folk til hurtige level? Har de bare spillet det meget? Fordi jeg føler virkelig, at... Jeg føler virkelig ikke, at det går så godt for mig. Jeg synes, det går meget langsomt med at komme i level. Og hvordan er det med man får gems? Skal vi prøve duel? Vi prøver duel. Nu er der 3 mennesker på. 5 mennesker. Okay, den her, den skal jeg nok vinde. Den skal jeg nok vinde, den her. Okay, vi starter med at gå til ham her. Kom her. Åh, han er ved at falde. Nej, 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 det gør man ikke. Åh, oh, jeg er god. Jeg er god. Hør, umf. Og så mens han allerede ligger ned. Nej, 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 vi faldt. Vi faldt. Okay, vi døde som de første. Det skal vi lige prøve igen. Nu er vi 4 igen. Okay, vi skal ikke dø som de første i hvert fald. Vi vandt jo faktisk før, ikke? Men vi skal bare ikke dø som de første. Okay, vi skal bare være inde på midten. Hør, væk med dig. What? Hvordan ramte han overhovedet mig om der? Oh, level up. Vi kom level up. Fedt. Nej, der er der. Okay, og så... Level 23, han er pro ham der. Okay, ned. Oh, de falder alle sammen. Pro, ham proen skal ud. Han skal ud. Oh, han... Nej, nej, gå efter ham. Han er mega lidt... Han er mega lige ved at være ude. Hør, nej, nej. Og oh, han er også lige ved at være ude. Gå efter ham. Gå efter den, der er tættest på at være ude. Bare det ikke mig. Okay, dig der. Du skal lige dø. Come on. Come on. Oh, come on. Ud med ham der, mens han ligger ned. Okay, ikke mig. Ikke mig, ikke mig, ikke mig. Ned. Okay, vi... Åh, oh, sådan der. Ham der. Problemet er bare, hvis jeg går ud... Se, nu bliver jeg sikkert slået ud lige lidt, ikke? Åh, oh, never mind. Jeg tror ikke, man kan slå på dem, mens de ligger ned. Det prøvede jeg i hvert fald, men det gik ikke særlig godt. Han er lige ved at falde ud. Han er lige ved at falde ud. Det er også. Okay, ikke mig, ikke mig. Oh, 3 sekunder tilbage. Ja tak, en er faldet ud. En er faldet ud. Okay. Nej, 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 det er ondt det der. Det er super ondt. What? Jeg var ikke engang kommet op. Okay. Okay, ham der skal ud. Nej, nej. Okay. Vi var i hvert fald ikke de første, der røg ud. Vent, vi er næsten level 9. Det giver jo virkelig meget XP at lave det der. Vi kom mega langt. Jeg tror, folk har fundet ud af, at det her det er godt, fordi prøv lige at se, vi er allerede 5 igen, og ham der er level 24'eren, han spiller altså meget det her, så det er nok den måde, man godt kan komme hurtigt i level på, tror jeg. Det er at spille meget af det her. Der er ikke level 40. Hvordan kommer man overhovedet level 40? Okay, vi er 4 styks. 4 styks. Jeg skal bare, lad os se, hvad der sker, når jeg slår en. Se, jeg har 895. Vi fik 64 XP for at ramme ham der. Boop. Og vi fik 57 XP. Vi får mega meget XP, hver gang vi rammer nogen. Prøv at se, kom level op igen. What? Det er for sindssygt godt, det der jo. Man skal bare ikke, falde ud. Så er det ikke så godt. Hvad skal der egentlig, hvis man vinder? Jeg kan ikke engang huske, hvad der skete, der ved. Nej! Åh, men vi kom allerede et level op. Okay. Tip til jer, hvis I skal spille det her, ikke? Gå ind og spil det der arena noget. Det er for sindssygt godt. Okay, og vi har 83 gems. Vi skal bare bruge 95, så kan vi købe et alien egg. Lad os prøve at se det i forhold til en af de her tre. Lad os prøve at tage den her skyskraber her, ikke? Og så lad os prøve at bare hoppe. Hvor meget får vi? Altså, vi burde jo få virkelig meget, så langt som vi hopper. Bum. 18 XP. Okay, det er ikke sådan noget. Det er ikke sådan super fedt. Og så fik vi 17 der. Men så er det faktisk bedre at lave det der connected. Så man er connected med den her. Og så skal bare sådan skub ind i den her nogle gange. Bum. 18 XP. 40 XP. 56. Altså, det er så only. Okay, vi kommer om banen. Det tror jeg ikke er meningen. Come on. Oh. Og vi bliver ikke ramt der. Okay, det er ikke sådan, det er ikke lige så godt, føler jeg. Der får man kun 13 per. Og der 19. Ja, så man får ikke sådan super duper meget. Men det er selvfølgelig fint nok. Det er selvfølgelig også en okay måde at få,
at få XP på, hvis nu der ikke er andre eller et eller andet, ikke? Så er det meget godt. Eller hvis man bare er dårlig til det og ikke kan ramme nogen, så er det faktisk en ret god måde. Åh, der er sådan et hul der. Kan I se det? Men der er sådan et hul. Kan jeg ramme ind i det? Hvad sker der, hvis jeg rammer ind i det der hul? Åh, den går den opad. Ja, den skal nedad. Den skal nedad. Okay, jeg troede faktisk, at de der tårn var lige lange. Prøv lige at overveje det der. Det der tårn er helt dernede. Og det der tårn er helt dernede. Okay, kan vi godt ramme nedad? Hvorfor går vi ikke nedad nu? Ej, come on. Okay, sådan der, nu går vi nedad. Kan den ikke gå længere ned der? Der er sådan et hul, jeg vil mega gerne ned i det der hul. Og så se, hvad der sker dernede. Okay, hvad vi prøver? Det er meget våget, og man skal ikke gøre det i virkeligheden. Men vi prøver at slippe rebet, og så bare tons ind i det der hul. Jeg holder knappen inde. Nope. Oh. Ja, nej. Ej, det virkede ikke helt. Men alligevel en lille smule. Okay, vi prøver igen. Vi prøver igen den her gang, ikke? Den her gang, ikke? Så har vi den her. Så er vi connected. Og så siger vi hop. Og så prøver vi bare at se, om vi kan nå hele vejen dernede. Ja, kom nu. Vi tager den på opvejen. Vi tager den på tilbagevejen. Okay. Boop. Vi tager den på tilbagevejen. Come on. Vi kan godt ramme derind. Vi kan faktisk godt ramme derind. Okay. Okay, sådan der. Og så slip rebet. Slip rebet. Og så herind. Hør. Nej, nej. Og vi kommer næsten over i den anden. Okay, det er selvfølgelig uheldigt. Vi prøver lige en gang mere. Vi prøver en gang mere. Okay, nu skal du lige slappe af. Sådan der. Connect. Hop herned. Og så bare ind. Ind. Nej, vi missede. Okay, det er svært. Det er virkelig svært. Hvad med ind under den? Sådan der. Ja, vi skal bare ikke sådan have så meget fart på. Okay, vi kan stille og roligt ned her. Og så. Og så slip her. Vi kom den. Boop. Hvad er det her? Hvad er det? Jeg fik en emote. Eller jeg vandt et land, hvor der stod 3 spørgsmålstegn. Jeg har vundet et eller andet. Det er ham der fra SvampeBob. Hvad står der? Ascension. What? Er det her efterlivet? Hvad sker der her? Okay, det er meget mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad man kan. Hvad er det for en... Nå, det er et eller andet udenfor. Eller hvad? Hvad er det der røde noget? Ser I, hvad jeg ser? Okay, jeg er super forvirret lige nu. Jeg har fået ham der fra SvampeBob. Jeg kan ikke, hvad han hedder. Men okay, fair nok. Yes, jeg tror egentlig, at det bliver alt for den her video. Super mærkeligt, men også mega sjovt spil. Jeg vil i hvert fald bare sige tak, fordi I kiggede med video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like og subscribe til min kanal. Og så er der altså igen at sige, at vi ses til næste video. Hej.